Jamen, jeg har kuglet på den der. Jeg har hentet lige en ting mere. Ikke så meget pause. Det er 100 GB der i gang. Ja, vi beder bare gud af det. Efter den anden. Han slutter af med 10 ton, 335 kilo, gjort på 55 minutter. Det er med dig! Det er godt godt formål, det her. Vi hjælper dem, der har brug for hjælp. Det er ligesom Superman, ikke også? Han hjælper også dem, der har brug for hjælp. Tak skal I have. Du er det eneste godt i Horms. Tak for din måde at være på. Er der noget, jeg mangler? Du har skrevet. Du har skrevet mail og telefonnummer. Så det er fantastisk. Så skriver de selv det der overpenge.